Så der lever med. Hvordan går det, min ven? Syg op. Jeg har lige stillet din YouTube-account. Øhm, 2 sekunder. Sådan der. Der var du. Og lige. Jeg kan se, at du også laver sådan nogle tutorials her. Og du har faktisk en HQ. Men faktisk i dag skal jeg vise dig, hvordan du kan få en HD, eller du kan lave nogle videoer, hvor du har den på HD. Meget høj kvalitet. Så fedt nok. Det første ting, du skal gøre, det er selvfølgelig at gå ind på Google. Ja, Google der. Så skriver du bare Camtasia Studio. Download. Så kommer du til deres hjemmeside, der er det der Tishmit Screen Record Software. Og den er lige der. Bum. Og der skal du bare klikke. Og der er det her. Faktisk vi går lige på hjemmesiden. Sådan, og hvis du nu ender sådan her, så skal du bare trykke på download. Og så free trial. Og så skal du selvfølgelig, hvis du nu har Mac, skal du nok bruge den der Camtasia Mac. Og hvis du har normal, skal du bare bruge den der. Den der til Windows, der står lige der. Bare download. Og det her, det er faktisk noget specielt. Du skal bare indsætte noget e-mail, og du behøver ikke være din egen. Du skal bare lave den her bla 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 bla. Og det vidste jeg, at der er lige Hotmail til sidst. Eller Gmail. Så trykker du bare download. Efter et kort øjeblik vil der komme sådan en ting her. Bum. Jeg gider ikke downloade det, for jeg har allerede. Godt. Nu når du har det, så skal jeg slå den af fra. Godt. Nu når du har den, så vil den ryge på din desktop skrivebord. Så skal du bare dobbeltklikke den, og når du har den, her kommer der sådan en menu frem, og det er record the screen. Det betyder, at du kan optage din skærm, og så voice, ting, og så record PowerPoint, hvis du har PowerPoint, og du vil, record den derfra, eller du kan bare import a media. Import a media, det betyder bare, at du kan for eksempel nu, hvis du har nu lavet en film, for eksempel siger, jeg har lavet, for eksempel hvis jeg har lavet sådan en her til Camilla og Karoline, jeg ved ikke, hvorfor jeg har lavet den. Dobbeltklikker den, her ryger den, og den er lidt smule langsom for at åbne den. Nej tak. Så vi vælger en anden. Jo, jeg skal lige ind på Camtasia Studio. Jeg rydder den lidt her, så tager vi bare den der, no problem. Godt, så vi har fået 2 ting her, og det faktisk skulle jeg bare bruge det ene lige meget. Men selvfølgelig, det ryger hernede, og det du kan gøre, det er at prøve at afspille den. Afspiller du den, kommer der sådan en ting der. Og som du kan se, så har jeg lige fået sådan en der ting, og det er min gamle screen. Så det er det du kan gøre. Og det har en høj kvalitet, som det viser. Så hvis du nu vil bruge zoompenge, det der, så det vil sige, at vi kan lige vise dig, hvordan det er faktisk. Du siger den derfra. Så tager jeg der. Så trykker vi play. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker herovre. Den zoomer ind. Det er hvordan du kan gøre, det er, at du går ind på zoom and pane her. Højt øjeblik vil der komme en skærm frem selvfølgelig. Og hvis du tager den, kan faktisk tage den. Hvis du vil zoome herindfra, så siger du, at jeg vil gerne have, at folk kigger nærmere på den her. Den der. Der hedder den der Camtasia Record. Så siger du bare finish. Prøv lige at skrue lidt dertil, så afspiller vi. Kan du se? Stille og roligt. Går den over til den. Så efter kan du selvfølgelig, så skal du bare lige tage den her, og hvis du siger, at du vil slutte det der zoom and pane her, klikker du, så siger du slut der, eller bare tænd op, eller der, op og der og der, så siger du bare finish. Og sådan er det, hvordan man gør det. Og jeg skal ikke lige bruge den til noget her. Så ja, det er, hvis du skal lave nogle tutorials, eller noget i den stil. I hope you enjoyed. Specielt af til dig. Bye. Vi ses, min ven. Bye.